skal ikke have noget af den her. Jo, Hej. Hej. Nu vil vi lave en make-up challenge med bind for øjnene. Og det er Clara i dag, der laver det på mig. Sidste gang var det Mille. Jeg kan ikke finde mit halsklæde. Ja, og nu så er hun lige i gang med at finde noget. Og så kan jeg også lige se, at jeg har fundet en kjole. Som jeg har købt til hende faktisk. Simpelthen. Gør det der på øjnene? Det håber vi. Så lad mig se her. Jeg fandt noget! Kan du godt se? Du kan Jeg kan ikke se. ikke se. Hjælp mig. Fuck af. Og jeg må så lige korne op i det her. Ej, vent lige. For helvede. Okay, bare sådan der. Den smager helt frem. Ja, jeg skal nok. Sådan der. Ja. Kæft mig. Jeg skal blive her, siger jeg så lige over og trække noget af det kvinder for. Hvorfor? Fordi det lyser hen mod. Hvorfor Sådan gør der. jeg tingene? Okay, giv mig lige penslerne. Okay, jeg ved ikke, hvorfor jeg sidder med næsen op. Okay, kan man også se mig? Ja, man kan godt se dig. Okay. Nej. Okay, den lægger vi lige væk. Okay, det første, vi starter med, det er highlighter. Kan du, hvor mange fingre har jeg? 5. Var det rigtigt? Nej. Okay, er det her highlight? Hvad vej skal jeg vende den, hvis det er? Du skal gøre sådan. Okay. Sådan der. Godt. Ja, så skal man hold lidt. Godt. Så skal man påføre det her på kinderne lige under øjnene. Altså. Godt. Så skal man bruge den der ting. Der. Jeg tror ikke, jeg gør det der. Nej. Der. Og så skal man bruge dem. Og så skal det helt derop. Tror jeg. Jeg ved ikke, hvor jeg har puttet det hen. Jeg kan i hvert fald mærke, der er noget der. Så skal man have noget puder. Det skal man bruge. Det er til. Jeg kan ikke forestille mig, det er den bløde, hendes den hårde. Er der forskel? Ja. Din, den er sådan grov i det, min, den er sådan meget blød. Okay. Det lyder forkert. Hvad leder du efter? Puderne. Den er grøn. Ej. Den er grøn, og så samler du den. Hun skal blive en rigtig dulle. Jeg kan ikke finde min negl. Jeg kan ikke tegne en øjenbryn op. Okay. Jo, må jeg tegne dem op i hvid? Selvfølgelig. Ej, jeg har den sorte. Eller den sorte har jeg. Du skal fandme ikke vende ansigtet! Gør det da ikke? Det kan ikke. Sådan meget godt her ved øjnene, fordi de er altid blege. Jeg får på det. Så skal man bruge highlighter. Mascara. Hvad leder du efter? Det siger jeg ikke. Jeg lige det den her. Det bliver ubehageligt. Jeg fik 9. Ja, okay. Godt. Godt. Og det gik faktisk meget godt. Altså, jeg håber, jeg ramte. Det føles altså i hvert fald sådan her. Bliver du pænt? Ja.
Det er meget langt, den her video. Så skal man bruge... Ja, det highlighter. Ja. Så vil jeg ikke bruge som læbestift. Hvor fuck er min platte? Der. Det ville være så pusset, det så. Jamen, det var meningen jo, fordi der ikke kunne komme noget på dig. Godt. Så det er sådan meget vigtigt at tage den samme farve, håber jeg. Godt. Det er på kinderne. Nej, tog jeg kinderødt? Er det gjorde jeg ikke? Den der røde til kinderne. Godt. Så det er meget vigtigt at tage. Og smøre det godt ud. Også meget sådan opad. Godt. Fy. Nu må jeg ikke billedet et eller andet. Hvor er du? Det er på, vel? Nej, okay. Det har været lidt noget. Okay. Hvad for en af dem er den der røde af dem? Runde røde. Så. Hvorfor kan jeg ikke åbne det her? Det går rigtigt. Okay. Det skal man så bruge den bløde til. Hvorfor kan den bløde henne? Der. Og så er det godt ikke at putte... Hvor er den? Så er det godt ikke at putte meget på. Det ved du da ikke, om du putter meget på. Jeg ved ikke putte meget. Hvorfor kan det i hovedet? Og så skal det påføres sådan meget tæt. Og sådan... Hvad laver du? Du sidder og bevæger hovedet, det kan jeg mærke. Godt. Ikke meget på. Nej. Så skal man have påført igen. Det hedder med til at blive spæt med over. Nej, idiot over, fordi det er sådan... Hvad farve er den her? Det siger jeg ikke. Og jeg prøver så at lave sådan lidt den regnbuefarve. Jeg elsker regnbuefarve. Okay. Altså 2 fingre. 2 farver. Okay. Nej. Godt. Så skal vi have læbestift. Kæft, mit hår er så dumt. Du lader mig selv finde den, ikke? Jo. Hvad er det? Den der eyeshadow. Det er i hvert fald ikke den. Ja, det har jeg der. Hvad er det? Nej, det skal på bagefter, når vi har puttet læbestift. Okay. Det fanden ikke give mig tingene. Okay. Ja. Jeg kan måske holde den sådan lidt mere op. Ja. Jeg kan i hvert fald mærke noget, som der sådan deler sig. Så det er sådan der. Okay, og så sådan lidt. Godt. Så skal der lipgloss på. Jeg aner ikke, hvor det her, det kommer til. Hvor er lipglossen? Hvor er den her? Ja.
Okay. Så er lige lidt mere, fordi at det fremhæver læberne og giver dem en glans. Hvorfor ikke i hovedet? Du tager tilbage. Hvor skal også din mund? Okay, og så skal hun lige have lidt mere mascara på, for det er sådan meget pænt. Jeg kan ikke finde noget for det der med på. Sådan der. Og det skal være en... Hvorfor er min eyeliner henne? Den skal jeg altså bruge. Eyeliner. Ja, den der guld eyeliner. Den henter... Nej, den er her. Tak. Og nu skal jeg altså lige tegne dine øjenbryn op med. Så det er godt at vælge en naturlig farve, der passer til øjenbrynene. Og nu kan vi ikke finde en eyeliner, fordi den er blevet væk. Godt. Jeg håber, det var den der hold, hvor jeg så den highlight på. Okay. Okay, og nu vil jeg vende mig om og sætte... Nej, måske lige lidt mere puder på. Det er til at fremhæve kinderne. Okay, tag lige en hestehæk ud. Du skulle selv, så hvis du redder mit hår. Hvorfor er det? Hvad tror du? Har du taget den ud? Pas på. Hvor? Mit hår, ja. Hvad tror du? Au! Okay. Så er rigtig hårdt nu. Ja, så skal vi lige have lidt mere puder. Godt. Og så skal vi lige have lagt det sidste lag mascara. Det bliver så med den her fine. Så er vi færdige. Nu vil jeg vende mig om og tage mit bind af. Og se, om det er blevet pænt. Jeg tror faktisk, det er, for jeg gør mig virkelig umage. Vent lige om, jeg gør det. Okay. Er du klar? Ja. Det der er ikke. Prøv lige at se mig. Jeg kan meget godt lide din læbse, faktisk. Ja. Jeg ramte af læberne. Ja, det er smule. Jeg ramte sgu da også, da jeg lagde mascara. Ramte du sgu da ikke? Du ramte mine øjenbryn i stedet for. Gør det? Ja, du gjorde. Men da jeg skulle lægge øjenbryn... Du skal ikke lade mig lægge den øjenbryn næste gang. Ja, Nå, ja, det var så. Men må jeg ikke lige se det færdigt? 1, 2, 3. Ej, hvad er det der? Hvad er det? Hvad tror du? Det ved jeg ikke. Mascara. Nej, nej. Okay. Da. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige skulle spille den. Den har jeg bare hørt. Kys. Jeg kan ikke tage det seriøst. Jeg vil sige lige farvel.